bor I 3 henne i Danmark? På Ærø. Hvad synes I, der er godt ved at være barn på Ærø? Der er meget natur, og altså, der er ikke så meget byer, så der er meget natur, man kan lege i og lege træer. Hvor bor I 3 henne? På Ærø. Hvad synes I, der er dejligt ved at bo på Ærø? Det er godt at bade. Ja, der er meget godt at bade. Og der er mange muligheder for mange ting. Ja. Det er også mange arrangementer, som er gode og sådan noget. Ja. Lille frø. Hvad synes I er dejligt ved at bo her på Ærø? At have så fredeligt Og natur. og have roligt. Hvordan? Altså, der er ikke så mange biler her. Det er bare så dejligt, når man leger med venner. Okay. Busserne er gratis. Shit, den er... Ned med dig.